Hej alle sammen. Nu går vi live, og ja, nu vil jeg ikke sige så meget, jeg synes bare, at vi skal gå live. Men nu, så lad os komme i gang. Nu går vi ned af den her gang. Jeg tror ikke så stærkt, fordi jeg kan ikke følge med. Nå, okay, ja. Vi skal ikke gå alt for hårdt, fordi så kan Henrik ikke følge med, og så skal han pisse, og det går ikke. Vi går bare her på den her gang. Den er lidt uhyggelig, synes jeg. Prøv at se. Ja. Den er meget lang. Bare der ikke kommer en spøgelse. Tror du, der kommer? Det er jo et mærkeligt sted, vi er. Kan du fortælle, hvor vi er henne lige om det? Altså, vi er det samme sted, men det her er bare anderledes, fordi vi har jo ikke gået her før. Og vi prøver også noget nyt for at overgå vores grænser med at gå på den her gang her. Og vi skal finde ud af, om det spørger her. Hey, jeg synes, jeg så noget her. Jeg synes, jeg så noget hernede. Hvor? Prøv at se. Det ligner et fodspor, det der. Der var et eller andet. Vi går videre. Vi kan ikke, det kan vi ikke, fordi... Hvorfor? Ja, fordi vi skal den her vej her nu. Hvorfor? Ja. Jeg forstår det altså. Ja, men vi skal den her vej her nu. Hvorfor? Jeg har lovet med fans at gå derind, og vi er jo live nu, Henrik. Så skal det være hurtigt, fordi... Se her. Jeg synes, jeg har set den der før. Ja. Det er godt nok. Du kan prøve at se det der ansigt, det smil der. Det er... Men der var også noget, der var en kat her også. Og det skal vi også finde ud af, hvad det var og hvad det er. Går vi hen og kigger? Det er den her vej. Men altså, det er et sted, som jeg ved ikke, hvad det hedder eller handler om, men altså... Men se, der står også noget, der ikke er helt rart. Oh. Se, det ser altså også lidt spooky. Det må jeg sige op lige der. Prøv at se, det ser jeg ikke heller ikke. Nej, men det er en barndukke. Det er en Det er ikke noget rigtigt. Men se her. Ja, hvad er det? Ja, nogle billeder, jeg ikke kan lige huske, men ja. Men se. Og jeg kan se, at han har et blåt øje. Ja. Der er sket et eller andet der, tror jeg. Og her kan man også se lidt. Men han går sammen med en kammerat eller en ven, tror jeg. Her kan man se, at de kysser. Det er et bål. Og her kan man se det der. Ja. Der er sket noget der. Ja, han er slået, tror jeg. Ja. Og der har vi også en pige. Jeg ved ikke, hvad hun hedder, hvem hun er, men altså... Se, der står White Love. Ja, White Love. Lad os gå. Ja, skal jeg se. Der er rigtig meget. Og herinde har vi kisterne. Ja, det er her, hvor de ligger her i kisterne. Og er døde. Og der er ikke nogen derinde. Det der maskebillede? Ja. Med koden? Det der. Ja. Det er Nøjeren. Og her har vi koden. Ja. Ja. Men der var også noget, der var en kat her også. Og jeg tror, der er en kat, der er forelsket i det. Det er menneske der. Men det er hvid kærlighed.
Og nu er vi herinde. Er det den der? Det var den der stang? Ja, den der stang. Det var herinde. Det var det White Love rummet. Ja, det er herinde. Prøv at se der. Katten. Ja. Hold det op. Med de blå øjne. Med de blå øjne. Mis med de blå øjne. Mis med de blå øjne. Au. Au. Så kom vi ind og kigger. Ej, det der, det er lidt uhyggeligt, Julie. Hvad? Nå, det der. Hvad er det? Jamen, jeg aner ikke, hvad det er. Jeg tror, det er blå. Og kattemennesker. Tror jeg. Og hun ligger selvfølgelig der i sengen. Og så er der en regnvandsting. Ja. En vaskemaskine. Chok. Ej. Julie. Ej. Der står noget her også. Ja, der står altså en hel del. Det kan vi ikke nå at læse. Nej. Det er lidt for meget. Ja. Hold lige på læsen. Ej, det gav mig og det her er et skatepark, hvor man kan skate og have det sjovt sammen med vennerne. Ja, det er rigtigt. Så er der også nogle forbudte ting herinde med bryster og patter og alt muligt lort. Hvad for noget? Det er mig, der siger nogle ting. Okay. Og så er der også et bane derovre. Det er rigtigt. Ja. Og et monster. Og et monster. Og se, den er også ret flot. Man bliver helt hypnotiseret, når man kigger på den her. Ja, det gør man. Og der er en kæmpe orange ballon. Ja. Hvad er det for noget? Så er vi herinde. Ja, det er det. Og der sker ikke så meget videre her, så det. Men her kan man se dit slottertrøje, men jeg ved det ikke helt. Ja, det kan godt være. Ikke? Og jeg tror, det er sådan, det balladen er opstået. Det kan jo godt være. Mm. Og så er det begravet, og de lå i kisterne derinde. Men det, derinde, der var også sjovt. Det var sjovt, ikke også? Herinde? Ja. Kommer vi ud til den der... Jeg tror, vi kommer til... Se, der er nok derinde. Skal vi prøve at gå ned i? Ja, lad os gøre det. Okay, så nu prøver alle jeres fire øjne til at vide, om der er noget her. Jeg tror, det er en død. Jeg tror ikke, vi kan komme videre. Hvorfor? Jamen, jeg tror, den er mere og mere spids. Vi kan ikke rigtig gå ind, og det er ligesom om, der kommer noget mørke. Nej, det bliver lidt uhyggeligt at gå herinde. Hvad? Det er også lidt koldt. Kan du ikke mærke, det er sådan lidt koldt? Jeg tror faktisk, hvis der er nogle følelser her på arken, så er det her, de er. Det var ærgerligt, at vi ikke kunne have den der maskine med her. Ja, der er kold luft her. Kan du se det? Ja, kan du mærke det? Før var det varmt, og nu bliver det koldt her. Man siger jo, at når der er spøgelser i nærheden, så bliver der isnende koldt. Ja. Jeg tror, det var nok det tætteste på. Og nu går vi ud igen. Og nu bliver det varmt igen. Vi skal hen til gangen. Ja, hen til gangen. Den er lige herhenne, den, ikke? Det tror jeg. Jeg ved det ikke. Skal vi op igennem her igen? Skal vi op igennem her? Altså, vi må konstatere, at jeg tror, der er lidt for meget musik og larm til, ja, at spøgelserne kommer frem. Ja. Men det var nogle fede værker. Ja. Se der. Den plan over huset. Ja. Plan over huset. Men, ja, vi ser live nu her, hvor det er lyst, men altså... Som I nok ved, at vi plejer at gøre det i mørke, men ja, nu gør vi det på den her måde. Fordi der er, jeg ved ikke hvorfor. Og hvis det var en af jer, der var her, hvad ville I gøre, hvis I mødte et kattemenneske? Så tror I komme sammen med, hvad I synes. Ja, nemlig det. Så går vi op igen. Det er den røde gang. Den røde gang. Ja. Så stopper vi her, og så skal vi lige, ja, du kan lige runde af her, fordi så... Men...
den der, den rykkede sig altså også sådan der. Og der var noget med, der var en mand, der var her, kan jeg huske, jeg ved ikke lige, hvad det var, men han går sådan her med ansigtet. Og det kan godt være, at han også går her igen. Men skal vi gå videre, eller? Jeg tror, vi vender så stop her. Altså. Ikke stop den. Husk, tak for at jeg sidder med, men Henrik, han skal pisse igen, nu skal jeg sige det, men sådan er det. Men altså, nu slutter vi, og ja, tak for at jeg sidder med, og vi ses i min næste video meget snart. Jeg laver snart en ny video, og den kan I tjekke ud på min nye kanal. Og jeg lægger også et link fra Crew Academy, den kan jeg også gå ind og tjekke, der er også med. Og så ses vi bare. Husk at like og subscribe. Og skriv i kommentarfeltet, og så laver jeg en kommentar om det her sted her. Vi ses! Moin moin!